så skal vi ligesom vise jer de her bogsignaler, som vi har været ude på, som nogle af jer måske godt ved, hvis I har været til dem eller har hørt om dem. Ja, se det på Instagram. Vi har været Roskilde og Køge, og hvor var det sidste? Yes. Og der har vi altså filmet nogle sådan vlogs fra, eller nogle klip i hvert fald. Og inden det vil vi altså lige lave en lille konkurrence, inden I får lov til at se de klip. Ja, fordi vi skal lige fejre, at vi har fået udgivet en bog, og vi har fået snakket med en masse af jer, og vi skal også fejre, at det er ved at blive vinter, og vi kan ligge inden for os i Netflix hele dagen. Yes. Så apropos Netflix, den her konkurrence, den lader dig vinde et helt års forbrug af Netflix. Hvis du vinder. Ja, og så kan du meget passende gå ind og se Stranger Things, som er jo den serie, vi har lavet os inspirere af på vores, på vores fine, hvad kalder man det, Halloween-look. Yeah. Det, du skal gøre for at vinde den her konkurrence, det er, at du skal gå ind på Google, og så skal du søge på StylePet rabatkode. Og så skal du trykke på Couponations link. Det er meget vigtigt, for ellers skal du ikke vinde. Og så kommer ind på siden, og så vil der så være et billede, hvor der står en tekst og sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvad der kommer til at stå, men i hvert fald derinde, hvor der står deltag i konkurrencen. Og det er det, I skal trykke. For så kommer I ind, og jeg kan skrive jeres e-mail og alt muligt andet. Og så deltager jeg så i den her konkurrence om at vinde. Jeg er et årsforbrug af Netflix, og jeg er bare roligt, de spammer jeg ikke eller noget som helst. Det er bare, du får kun en besked, hvis du vinder. Så ja, det er meget enkelt og meget lige til. Så fra i dag, hvor videoen er altså oppe på kanalen, der fortsætter konkurrencen til den 15. november, og vinderen bliver så fundet den 20. Ja, og de får så besked over mail. Så ja, det er super nemt og super lige til. Så det synes jeg, at I skal gøre brug af. Yes. Og ja, skal vi så ikke bare komme i gang med den her video? Ja. Nu den lille vlog fra de tre bogsignaler, vi har været til. Det var i hvert fald mega hyggeligt at møde jer, og vi havde det mega sjovt alle stederne. Ja, vi ser frem til en masse andre bogsigneringer med en masse nye mennesker. Og ja. Så nu kommer det. Hey! Hej alle sammen. Så i dag kommer endnu en vlog på kanalen. I dag så skal vi ud og lave noget super spændende, som vi har glædet os til i rigtig, rigtig lang tid. Og ja, I tænker sikkert over, hvorfor vi ikke snakker så højt, som vi plejer at gøre, men det er fordi, vi sidder i et tog. Midt om morgenen, ja, og der er rigtig mange, der ligger og sover. Men vi er altså på vej til Aarhus. Aarhus tænker ikke sådan nok, fordi vi er aldrig i Jylland stort set, medmindre det er noget med turneringer at gøre. Men vi skal altså ud og sende bøger, som nogle af jer måske godt ved, vi har været sammen. Så ja, det bliver super spændende, og vi vil gerne tage jer med. Og husk på, at jeg ved ikke lige, hvornår den her vlog kommer ud, men hvis den kommer ud, og der stadigvæk er turneringsdage at komme til, så skal vi selvfølgelig også blive linket, sådan, så hvis det er, at du føler for lige at komme ud og sige hej til os og være der in person, og ikke bare se en kamera, så kan du også gøre det. Så skriver vi det på skærmen. Ja, det skal vi på skærmen. Men ja, vi vil bare tage med i dag for at se det, hvis det nu er, at vi ikke kommer, hvilket vi er super ærgerlige over, men ja, det er jo ikke alt, der bor i Jylland, vel? Ja, men vi ses på den anden side. Ej, I run away so fast, no my heart like gold, but it break like glass. No my shit get old and I act so young, baby you so cold. Never had no sun, you don't wanna grow up, you the shit no fun. So when I get home, I'ma give you some, make you feel like. Så er vi kommet ind, og der er faktisk allerede kommet ind, så der er en halv time til. Ja, og hun er så sød, og jeg kan ikke se det nu. Jeg viser det. Prøv lige at se, vi har fået gaver og det hele, og det er altså, vi bliver helt rørt. Hun stod bare nede i kamp, og så stod der. Ej, hun er simpelthen så sød. Så ja, vi har allerede fået en god oplevelse. Det er en god start. Yes, så vi glæder os bare til resten af dagen. Kiss me, touch me, tease me, me excited. Got a devil who is so trying to get through to you because I can't keep on losing you over complications. Gone too soon. She's hanging, I can't seem to hold on to. Dang, the people that know me best, the key that I won't forget. Too soon, I can't keep on. Så er vi simpelthen færdige herinde hos Arnold Busk. Og ja, det har været super hyggeligt, at Julie står her, som hun er altså. Og der har været super mange af jer over at sige hej, eller få taget billeder, yeah, få skrevet autografer, eller købe en bog også, selvfølgelig, som ligesom var hele planen med det her. Vi har signeret rigtig mange bøger, og det har været super hyggeligt. Jeg havde taget en masse billeder og snakket med en masse af jer, og ja, det har været super fedt. Ja. Så vi vil bare sige tusind tak til alle jer, der kom. Og ja, så ved jeg ikke, vi skal lige ud og handle lidt i nogle butikker nu. Ja, sådan. Det kan vi godt også have med til. Der tager vi jer også med. Yes, yes. Starting up the engine, need to reboot. I see pussy, other people need food. And I use every bone in my body. Forklar lige, hvad vi laver lige nu. Vi er i gang med at købe en læftes til den her. En fra Mac, den hedder. Kan du så sige lipstick? Blue Bee. Den perfekte hverdagsfarve. Ja, det er til skolen. Nej, hvad hedder det? Vi skal til VM snart. Så der skal vi sådan blå. Kan vi høre? Vi skifter lidt den tøj. Ja. Fighting, trust me, she's a titan. This week she like them, next week they fighting. Need protection, all your dress is bulletproof. You say. Så er det Julie. Ej,
Ej, og hvad ser man her? Men er det jo sådan, at... Vi er lige inde og kigge på en ny bog. Nå ja, det var sejt. Der er bare, altså bare noget over den, ikke? Altså, den er super godt skrevet, og pigerne er super flotte, og... Det hele er bare perfekt i den her bog. Hvis jeg var, hvis jeg var en mor, eller et barn, eller en hund, eller et eller andet, så havde jeg købt. Er vi endelig kommet ind i toget? Klar. Det tager tid, det tager tid. Udenbart var kupéen ikke åbnet, så vi havde kun en kupé, som vi ikke havde reserveret til, og så ville vi blive smidt væk, og så sad der. Så vi skulle vente, og vi skulle vente længe på, at de åbnede til vores kupé. Og nu sidder vi her, fordi vi har ventet rigtig længe på, at de gad åbne, og det gjorde de endelig. Så god start på rejsen. Og vi har købt mad, det ligger her nu. Sådan så tilbage. Ja, så venner, hej. Ny dag, ny signering, som man jo siger. I dag er vi på vej til Roskilde. Og det er den 22. Det er den 22. oktober. Ja, 22. oktober. Og bagefter skal vi til Køge, og der skal vi være fra klokken. Ja, her skal vi være fra klokken 12. Nej, 11 til 12. Og det andet sted fra 13 til 14. Ja, så det er en travl dag i dag. Og vi tænkte, at I også skal med på den her, så I rigtig kan få lov til at hygge med os. Så er vi kommet til Bog og Idé. Flensborg ting noget. Bagindgangen, ja. Ja, bagindgangen. Håber vi, ja. Og vi skal ind og signere nu her. Er det ikke om 20 minutter? Lidt under 18 minutter. Så vi er lidt spændte, vi håber, der kommer nogen. Ja, det er lidt nervøs. Ja, vi bliver altså sådan lidt bange. Men i hvert fald, så går vi ind. Nu ser vi lige, jeg har aldrig været inde i den her Bog og Idé. Har du det? Jeg kan huske, om jeg har været. Jeg er generelt aldrig inde i boghandler, fordi jeg lige så ikke bøger. Så altså, det er lidt der det. Der er da, du også købe skoleting og sådan. Det er rent nok. Ja, vi har matchende taske på. Det har du jo været inde i Michael Kors, efter vi har været, da vi var til VM. Så har Julie den her. De har begge to det der slangeskin med. Jeg fik til fisk at købe det slangeskin. Den er faktisk lidt stor. Ui, shit. Så er vi inde. Pisse pænt. Men ja, vi vender tilbage, når der lige sker noget nyt. Yes. Så er vi klar. Og vi går ned lige om lidt. Vi har vores taske med, vi har vores taske med, og vi er på vej. Skal vi se outfit efter det? Okay, mit det er fucking nederen, fordi jeg kunne ikke finde min bluse, så runnede. Ja, de har sko på. Ja. Jeg havde tænkt mig at tage noget rigtig fedt tøj på, jeg skulle ikke finde bluse, og så var det bare, vi havde travlt, og så var bare sådan, okay, fint nok, så blev bare nødt til at lade være. Struggle. Be the shit, no fun. So when I get home, I'ma give you some. Make you feel like when I hit that drum. Yeah, the dick ain't free. I don't get no fucks. Yeah, it's complicated. Got you frustrated. Get home late and you don't trust me, baby. Way too drunk, you don't know what I'm saying. You can drive my car, don't drive me crazy. Complicated, got you frustrated. Every single night I keep you waiting. You say you don't care, that's what you saying. We both know that's some bullshit. Okay, we be fighting, we be reuniting. Så har vi været inde i Flensborg Bog og Idé i Roskilde, og nu skal vi altså videre til Køge. Der var for helt ærligt, så var der faktisk ikke særlig mange. Der var faktisk flere i Aarhus. Det var lidt ærgerligt, men nu håber vi selvfølgelig bare på, at der er lidt flere i Køge. Det er lidt som vores hjemby. Wow! Vores hjemby. Men det regner også virkelig meget i dag, og det var midt ude på torvet og sådan noget, så jeg kan da godt forstå, at folk ikke lige har lyst til at stille sig derud. Men ja. Nu er det endda spørge. On the way, like rockstars. Vi glæder os. Well, you can't go away, girl, I'ma need you. Play your games like they might take it to an Ivy League school. Won't get Hall of Fame dick from a minor league dude. I'd see pussy other people need food. Hej venner, der er godt i gang her i Køge. Jeg har fået nogle nye venner. Yes. Hey. Det er faktisk også skide for Køge. Ja, lige vise, hvad de har givet. De er forstændt syge, for det ser vi, de har givet os. Brunch for to, vi skal ud. Til mig og en anden end Julie. Til mig og Sofie. Fordi hun har ikke andre venner. Så hun har ikke nogen valgmuligheder. Men det er super hyggeligt, vi har, altså vi har cola og slik. Så er vi tilbage her i bilen igen, og det var super hyggeligt. Det var faktisk rigtig, rigtig mange mennesker i Køge. Ja. Det var også vores hometown, ikke? Så det var mega hyggeligt at møde jer alle sammen. Ja, virkelig hyggeligt. Og vi har haft nogle super skønne dage, hvor vi har været tre steder henne i verden. Og måske skal vi også ny ud andre steder, men de her tre bogsignere bliver i hvert fald sammen, og så må vi se, om der kommer flere. Ja, lige præcis. Fordi vi ved allerede nu, at vi kommer i hvert fald andre steder hen. Ja. Vi skal bare lige have sådan en aftale om et hus, før vi sådan helt præcis siger, hvor vi kommer hen. Men det kommer til at stå nede i beskrivelsesboksen, når vi ved besked. Ikke? Så kan I gå derned og tjekke, hvis det var, at I ikke kunne nå at komme her, eller at det måske er nogle steder, der passer bedre til jer, og det måske tæller på jer eller sådan noget. Og så husk at deltage i den der konkurrence. Ja, husk det. Og så starte med video.
Og hvad er der så mere at sige end at... Nå, det er mig, der siger det. Og så vil jeg meget gerne huske, at... like, abonner, kommenter, og så ses vi i vores næste video. Hej!